Velkommen til Brise-akademiet, og velkommen til en video, hvor Frederik og jeg, velkommen til. Velkommen. Vi vil fortælle og forklare, hvordan man kan komme i gang med at spille Techball. Der er jo en masse regler, og der er også lavet en video, hvor man kan se alle reglerne. Men til at starte med, så kan det være en fordel, at man ikke bruger de rigtige regler. Fordi der er jo det her med, at man ikke må røre bolden to gange i streg med samme kropsdel. Også man må ikke returnere den to gange i streg med samme kropsdel. Og det tager lige noget tid at lære, så når man har spillet et par uger, så kan man måske begynde at bruge de rigtige regler. Men til at starte med, det gør vi også selv, så har man egentlig bare tre berøringer til at få bolden over på den anden side. Han er der igen! Nå, nu skal vi altså ind ud. Og du vil bruge hovedet tre gange i streg, eller du vil bruge foden tre gange i streg, eller låret, det bestemmer man selv. Jeg laver lige en serve til Frederik. Så har han egentlig bare tre berøringer til at få den over. Bum. Man kan tage tre på højre. Så laver han sådan en irriterende en der. Det var så point til Frederik. Men ikke tænk så meget. Bare brug de tre berøringer du har. Om det så er skulder, lår eller whatever du nu kan finde på. Du må jo bruge alt. Så gør du det. Hvad er du i gang i? Vi er i gang med at lave en læringsvideo på, hvordan man kommer i gang. Jeg skal du ikke vise dig, hvordan man rammer nettet? Det er irriterende. Prøv igen. Tænk, hvis du kan gøre det hver gang, så er det meget imponerende. Også brug brystet to gange. Det vil jeg så ikke anbefale, det er altså en lille smule sværere. Og så kører du egentlig bare derudad. Når du lige har trænet måske en uges tid, så kan du begynde at prøve at se, om du kan komme ud på siden af bordet. Det skal man huske, hvis du gerne vil lave en smash, eller gerne vil lave en svær bold for modstanderen, så er det altså bedre, at man kommer ud på siden af bordet. Nu stod vi altså bare lejet bag bordet, hvilket selvfølgelig er fint, hvis du bare står med din makker, og I bare skal have den over. Men hvis du gerne vil bedre, og brug igen bare tre berøringer her, ligegyldigt hvilke, men prøv at se, om du kan komme herud, måske lægge den op til hovedet. Hvis du ikke er så smidig, jamen så begynd at bruge hovedet. Skyld over til Frederik. Præcis, kom ud på siden af bordet, lige præcis. Få den derud, så kan man komme ud af angrebet. Bare kom ud på siden. Bum, bum. Du kan også komme ud og lægge den kort. Bolden må jo kun ramme bordet en gang. Det er så noget af det, man kan lære i en anden video. Den her den er altså bensom, og det skal være helt stille og roligt. Men bolden må jo kun røre bordet en gang. Så derfor, hvis du kommer ud på siden, og så lægger den kort, og bolden rammer bordet to gange, jamen, så får du jo faktisk pointet. Ellers så er det jo bare at lære at save med hovedet og med låret til at starte med. Det har vi også lavet læringsvideoer på, så det kan man også lære. Og ellers er det bare at komme ud og spille med vennerne. Og hvis man nu ikke har nogen at spille med, så kan man også træne selv. Det er altid en fordel at have nogle spil med en gang imellem, så man kan få prøvet de ting af, man har gået og træne. Men sådan en som Frederik, han selv træner rigtig meget. Det gør jeg også selv. Og det du egentlig gør, eller Frederik ofte gør, jamen det er, at han kaster bolden op ad bordet, så han lader den skrue. Og så tager han sine tre berøringer og går ud af angrebet. Og du kan også gøre det den anden vej, så du kommer ud i alle de forskellige positioner, man kan komme til at stå i en techballkamp. Og det har vi gjort rigtig mange gange. Det er der, vi har lært teknikkerne, vil jeg sige. Og så når man spiller kampene, så lærer man så at bruge det i en kamp, hvor man kommer under pres. For det er klart, når du selv, så er det svært at komme under pres. Det er svært at modtage en smash, fordi hvordan skal du lave en smash selv? Så skal du være meget, meget kreativ. Brug rigtig meget tid på at selvtræne. Bare stå og kaste bolden. Om det er 100 gange, du prøver at hætte til den her med hovedet, så skal jeg love dig for, at du bliver meget bedre på meget kort tid. Frederik han er blevet vanvittigt dygtig ved at bare stå og selvtræne. Så ja, mix det lidt, og det er måske den bedste måde at komme i gang på. Og så skal man vigtigst af alt tro på sig selv. Det kan være svært til at starte med, bordet er ikke så stort. Og det kræver også, at man får trænet lidt teknik, men det kommer hen ad vejen, jo flere berøringer du har. Men vigtigst af alt, hvad skal man så huske? Tro på sig selv. Det var det, jeg lige sagde. Sådan er det ikke. Hvad skal jeg sige? Hvad gør du lige nu? Smil. Man skal have det sjovt. Man skal have det sjovt, ja. Lige præcis, der var den. Det var lige præcis de to ting, vi skulle bruge. Tro på sig selv og have det sjovt. Det er nok to nøgleord til at blive god til techball. For hvis du ikke synes, det er sjovt, så får du ikke gjort træningen. Og så er der heller ikke nogen grund til at spille. Vi håber, du har nyt at se med. Husk at like videoen og abonnere på kanalen. Og ind på briseakademiet.dk. Der kommer alle de her læringsvideoer også op. Så man kan finde alt det, man gerne vil lære med en fodbold med tiden. På et eller andet tidspunkt, så er der forhåbentlig 200, 300, måske 400 videoer, hvor man kan lære alt inden for fodbold. Så tjek det gerne allerede ud, og ind på briseshoppen.dk kan man få fat i Brise FC Merch, techballbolde, de officielle techballbolde og alt muligt andet. Ellers så håber vi bare, at I har nyttet til med. Tak for hjælpen, Brede. Selv tak. Skal du hjem og selv træne nu? Ja.
Ja. Vi ses.